Nå Christian, så sidder vi til Frejs fødselsdag. Ja, det har jeg jo glædet mig til jo. Klokken den er mange. Men det var kun hans venner, han inviterede. Ja, det troede jeg jo, det var. Hvad laver din mor her? Ja, det ved jeg fandme heller ikke. Jeg skulle ikke regne med, at hun dukkede op til Frejs fødselsdag. Jeg troede, det var et overstået kapitel. Du bad hende om at gå hjem i går også. Ja, men Og sidde der. hun er fandme svær at slippe af med. Jeg synes faktisk, det begynder at blive sådan lidt træls. Hun sagde, hun var over at besøge mig i weekenden, men jeg ved fandme ikke. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige til hende. Hvad siger man til hende, Søren? Bare sig til. Hvad? Bare sig til. Man kan jo ikke bede hende om at tage hjemme, jo, når hun er taget hele vejen over på karusellen for Odense for at fejre Frejs. Du sidder bare lidt alene derovre. Jeg gider fandme ikke at snakke med hende. Kan du ikke sætte dig over? Jeg sætter mig over nu. Ja.